til endnu en bobler. På scenen skal vi nemlig have Michael Klinke og Edisons i et nummer fra albumet Blues for en sømand. Lucy slår vingerne ud. Lucy har en fiks figur, uden at man kan sige, hun er et siv. Lørdag morgen går hun tur på loppemarked for at mærke liv. Nørrebro er vågnet, og de vågne pakker ud. Lucy, hun vil loppe. Lucy, kom og giv et bud. Lucy slår vingerne ud. Lucy tager sin loppetjans i lysegul og straks baserer dragt. Får et smil fra krammer Hans, som skruer charmet op, mens han får sagt. Se her, skønne frue, dette skønne maleri er selve Amor med sin bue. Det må de da kunne lide. Men Lucy slår vingerne i. Lucy, er der noget, som du særligt går og søger? Ha' silkeunderkjole og antikke gamle bøger. Du kan også rode i en kasse fuld af smykker. Se den smukke vase her, når den er i stykker. Hvad så med et billede af tre yndefulde kvinder? Eller dette af to elskende og kunne de vække minder? Lucy siger til krammer han, så rammer den og skrammer. Han kan få de 20 kroner, men så får han også en krammer. Lucy med det lyse hår flyver væk i flokken med parlør. Med jargon som mænd forstår, bliver selv et krammerhjerte blødt som smør. I en båd med glas og skov giver Lucy sidste bud. Slår i slag på tasken, mens hun krammer, krammer Knud. Lucy slår vingerne ud. Lucy slår vingerne ud. Lucy slår vingerne ud. Lucy slår vingerne ud.